hedder Sandra. Ja, og du har lige været på scenen. Ja. Og fortæller om hvad? Om mit iværksætteri og den vækst, som jeg har på det hotel, de hoteller, som jeg driver og ejer. Hotel Guldsmeden. Og det har privilegeret i dag at få lov at fortælle om det. Og det sætter jo også ens eget, kan man sige, lille livsværk lidt i perspektiv, når man får lov til at fortælle, hvordan det startede og hvor man er kommet til. Har du været i gang i mange år? Siden 1999, så ja. Det er jo et stykke tid. Ja. Så, og måske er en af pointerne også med i dag, at sige, det slutter jo aldrig. Altså, det er jo det at være iværksætter, det er at få lov at skabe, og kunne måske også blive ved med at forny sig, hvilket er med til at blive ved med at udvikle sig og udvikle sit koncept. Så der, hvor du var i 1999, og der, hvor du er i dag, var det det, du havde forestillet dig, du ville være i her i dag? Måske, måske ikke. Jeg tænker nok ikke så meget over, hvor jeg skal hen, men mere prøve at blive nuet og gribe de chancer, der kommer forbi. Og der kommer rigtig mange chancer forbi en. Så det er jo sådan set bare at gribe dem og så tro på det selv. Det er nok troen, der flytter bjerge en gang imellem, når man skal overbevise sin omgivelse om, at de enten skal låne en penge, eller komme og bo på ens hotel, eller være med til at synes, at det, man selv synes er det bedste i verden, også er det. Havde du den nisse, som du har i dag, havde du den, da du startede? Ja, jeg synes faktisk, at da vi startede i 99, var der, snakkede vi også bæredygtighed og en lille bitte smule økologi, ikke særlig meget. Dengang der fandtes der meget få produkter, der var lidt urtete og et glas marmelade, men vi var lige stolte af det og spurgte, om man ikke skulle smage et stykke brød med vores lækre økologiske marmelade. Vi var så heldige at have det gamle, gode Emery's brød på bordet, og vi var mega stolte af den der sammensætning af et stykke godt økologisk brød med lidt marmelade på. Og det har egentlig bare udviklet sig i samme, kan man sige, samme måde, at hver gang vi får noget nyt, det kan være stort som småt, så synes vi faktisk, det glæder os. Det kan være små idéer, som som der blev sagt op her, at lave rugbrød om til mysli, eller putte lidt duft på noget, eller gøre noget andet, noget som gør os glade i hverdagen, og noget, hvor vi måske også er med til at flytte på nogle holdninger, både over for os selv og sammen med gæsterne. Du kom med et rigtig godt råd til værksættere, der gerne vil i gang. Hvad er så det? Det er sjovt, fordi det første ord, jeg faktisk sad og tænkte lidt over tidligere, det er jo egentlig at beholde selvfølgelig motivation, tro på det selv. En vis portion flid, man kommer ikke helt sovende til det. Ingen begrænsninger. Vi er så travlt med, at vi har mange fordomme, vi har mange begrænsninger, vi lægger på os selv, bånd vi lægger på os selv. Og det skal man faktisk være ret god til at lade være med at begrænse sig selv. Også ud i om arbejdsdagen. Hvornår slutter arbejdsdagen? Hvornår begynder arbejdsdagen? Hvornår har jeg tid til min familie? Hvornår har jeg ikke tid til min familie? Hver dag er en god arbejdsdag. Hver dag er en god motionsdag. Hver dag er en god familiedag. Hver aften er en god aften at se videofilm på, eller en god serie i fjernsynet. Og det der med at sige, at det er kun mandag, onsdag og fredag, at jeg gør det, og det er kun tirsdag og torsdag, jeg gør det, det giver egentlig bare skuffelser i længden, fordi det kunne være, at man lige skulle noget andet mandag, og så nåede man ikke det. Og så alt i alt, så er det bare at leve endnu og gøre det, man synes, man selvfølgelig har både tid, råd og lejlighed til. Og så være rimelig fleksibel, kan jeg høre, ikke det der med, at altså, i stedet for at køre efter en snor, så hvad passer til i dag, eller hvad vil være godt at gøre i dag? Ja, og det er jo ofte kun en selv, der lægger de her begrænsninger. Det er jo ens egen, kan man sige, manglende energi, eller manglende fantasi, eller manglende ejerskab, der gør, at man lægger begrænsninger, fordi omgivelserne gør det faktisk ikke, som regel. Jeg tænker alligevel, hvis nu jeg sådan skulle tage ud fra, nu er jeg meget passioneret selv som person, så det er nok, så går jeg den vej, den vej, den vej. Der skal jo alligevel være lidt struktur på, så jeg ikke bare lever i min virksomhed endnu ud. Så kan det være, at jeg ikke er solgt nok, eller hvad det nu er, jeg får ikke regeret, eller hvad det er. Så der kan vi jo så sige, i Danmark, der er vi jo så privilegerede, som man kan sige det på den måde, at der har du både en overenskomst og et skattevæsen og en borgmester og så videre, som også sørger for, at du holder dig til reglerne. Nu er vi så ved med, så lidt sindigt, at vi også både har fået ø-mærke og Green Globe, og altså vi elsker certificeringer, vi har ikke noget mod overenskomster, vi har ikke noget, vi synes egentlig, at det er med til at give os nogle, kan man sige,
nogle rammer, så vi ikke hele tiden skal diskutere med os selv. Skal jeg gå den vej eller den vej? Er det rigtigt at gøre det, eller er det rigtigt? Skal jeg købe øko der, fordi det ikke lige passer? Jeg kunne ikke lige få en økologisk kyllingdag. Skal jeg så alligevel putte det på menuen i aften, eller skal jeg lade være? Det at, kan man sige, have nogle faste rammer, gør jo bare med fri for at diskutere med sig selv. Men derudover vil jeg stadigvæk sige, at det er jo ikke kun fod og varme. Det er rigtig svært at være erhvervsdrivende i Danmark. Det er en rigtig stor udfordring. Og jeg plejer at sige til vores gæster, for de spørger, er det nemt og så videre. Hvis du kan drive virksomhed i Danmark, så kan du drive virksomhed, hvor du vil i verden. Sådan tror jeg faktisk på, det er. Så det kan jo så bare styrke og sige, at vi også skal lidt uden for landets grænser. Det tror jeg er god idé. Hvad så det sidste her? Hvorfor er du selv selvstændig? Jeg har altid haft lyst til at sælge og gøre ting. Altså, det var fra Erantes i små foliebakker på banegården i Odense til bagerjobs til whatever. Jeg har altid haft lyst til at hygge og servicere og skabe, men altså allermest nok servicebranchen. Altså, jeg elsker den branche. Jeg elsker at skænke kaffe og vin op til folk. Jeg elsker hele det drive, der er. Og jeg kan også rigtig godt lide at se, at butikken eller forretningen drives. Jeg kan godt lide at se omsætningen. Ikke så meget for at se, hvad der så lige lander på min kistebund. Det var interessant, når man skulle betale regninger, og man ikke havde penge nok. Men man kan sige, har man en velfungerende virksomhed, så er det bare hele. Så er det det at blive belønnet. Og belønningen, kan man sige, ligger rigtig meget i at se, at tingene de trives. Mennesker trives, at ens omgivelser trives, at man kan betale sine regninger. Det er et kæmpe privilegie at kunne få lov til at have en kan man sige, en glad hverdag. Og, ja. Det løber rundt, og der er overskud også. Ja, det er det. Ja. Fantastisk. Ja, men tak for det. Selv tak. Ja.